Luk fastfrosne apps i Windows. Hej alle sammen, hvordan går det? Leonardo Paiva er tilbage med en ny video, hvor jeg viser dig trin for trin, hvordan du lukker en app, der er frosset, ikke åbner, ikke lukker og sidder fast i dit Windows. Det er en meget enkel proces. Første skridt er at finde 3 taster på dit tastatur: Ctrl, Alt og Delete. Så skal du trykke på alle 3 taster samtidig. Ctrl plus Alt-tasten plus Del-tasten. Ctrl, Alt og Del, alle 3 sammen. Klik på Jobliste. I Jobliste vil du se åbne apps og programmer. Lad mig forstørre det. Så kan du se alt, apps og processer i baggrunden. Normalt under apps vil den fastfrosne app vises som svarer ikke, og for at afslutte den, klikker du bare på appen. Højreklik på den og vælg Afslut opgave. Så bliver det automatisk afsluttet, selv når det er frosset, folkens. Det samme gælder for andre apps, hvis du vil. Højreklik på appen, vælg Afslut opgave. Her kan I også se CPU-forbruget og hukommelsen for hver app. Bemærk, at Google Chrome er den, der bruger mest hukommelse. Typisk bruger programmer, der fryser, meget hukommelse, op til 864, og så crasher de. Her vises også diskforbrug og netværksforbrug. Lykkedes det jer at afslutte jeres app eller program? Skriv det i kommentarerne nedenunder. Abonner på kanalen for flere vejledningsvideoer. Jeg slutter her. Stort kram. Gud være med jer. Tak.